I forhold til Kirchhoffs første lov, så bygger den på det her grundlæggende egenskab, at den elektriske ladning altid er bevaret. Og det betyder jo så, at den elektriske ladning, som kommer ind her, altså 2 ampere, altid bevaret. I forhold til, at herinde ved knudepunktet, hvor den forgrener sig, så vil summen af de her to altid være det samme som det, der kom ind. Og i forhold til det, så kan man så også bruge ligningen her, I1 er lige med I2 plus I3, til at beregne de forskellige, de forskellige hernede, hvor jeg så har beregnet I3, I4, I6 og I7 ved at benytte formlen. Og her har vi så gennemgang af erstatningsmodstanden, og jeg har ligesom tegnet en skitse op her, hvor jeg har min resistor 1 og min resistor 2, og spændingsforskellen over serien defineres som U, og hvis man nu bare lige antager, at man placerer et voltmeter herhen over de to resistorer, så får man, at U er lige med U1 plus U2. Og vi vil ligesom gerne opnå den her formel R er lige med R1 plus R2. Og hvis man, ifølge Ohms lov, så indgår strømstyrken I, og strømstyrken den ændrer sig ikke, som jeg nævnte tidligere, fordi at der ikke er nogen forgrening eller noget, og derfor så er I er lige med I1 og er lige med I2. Og Ohms lov definerer, at U er lige med R gange I. Og for de forskellige systemer i vores serie, så har vi så, at U1 er lige med R1 gange I1, og U2 er lige med R2 gange I2. Og indsætter vi udtrykkene i formlen, U er lige med U1 plus U2, så får vi, at R gange I er lige med R1 gange I1 plus R2 gange I2. Og hvis vi lige kigger på den her formel, så får vi så, at I er lige med I1 er lige med I2. Og dividerer vi med I på alle led, så får vi, at R er lige med R1 plus R2. Og derfor opnår man så, og der får man ved en serieforbindelse, at lægger man alle modstande sammen, og dermed så får man så erstatningsmodstand. Og her en gennemgang af erstatningsmodstanden for en parallelforbindelse. Jeg har igen lavet en skitse her af min opstilling. Jeg har de to resistorer, som er parallelt forbundet. Og det det er den her formel, vi gerne vil opnå. Og når man laver en parallelforbindelse, så vil de have den samme spænding U over sig herhenne. Og den totale strøm I gennem kredsløbet kan skrives som I er lige med I1 plus I2. Og hvis vi lige kigger på Ohms lov, som jo den her U er lige med R gange I, så får vi for de forskellige, at U1 er lige med R1 gange I1, som er det samme som I1 er lige med U1 divideret med R1, og så ledes nedunder er det samme. Ifølge Ohms lov, så ved vi, at U divideret med R er lige med U1 divideret med R1 plus U2 divideret med R2. Og da vi ved, at U er den samme, så har vi den her formel, og dividerer vi med U over alle led, så får vi formlen 1 divideret med R er lige med 1 divideret med R1 plus 1 divideret med R2. Og dermed så har vi udledt formlen for erstatningsresistensen i en parallelforbindelse. Det der er ved det er, at vi kan erstatte den her R, som er en konstant, med en hvilken som helst resistor, og så det samme. Øvelse 10.6.4, og her har jeg gengivet kredsen i min håndskrevne gennemgang hernede. Og vi ved, at batteriet består af 3 elementer, som er sat i en serie, og vi ved, at RI er lige med 0,33 ohm, og måden vi så finder ud af, hvad den sådan samlede indre resistans den er, det er ved at sige 3 gange 33. Jeg kan se, at jeg har lavet en fejl. Det er 3 gange 0,33 ohm, og det giver 0,99 ohm. Og i formen for polspænding, den ser således ud. U-pol er lige med U0 minus R gange I, og indsætter vi vores værdier, så får vi U-pol er lige med 4,5 volt minus 0,99 ohm gange I. Hernede har jeg lavet et koordinatsystem,
Jeg har skrevet nogle x og y-værdier op. Og herovre på min x-værdier, der har jeg strømmen, og på mine y-værdier har jeg polspænding, og det giver jo den her rette linje med følgende formel. Og for at beregne en maksimal strøm, så benytter jeg formlen I er lige med U divideret med R, og dermed så har vi I er lige med 4,5 divideret med 0,99, og får så, at det er 4,5 ampere, der er ligesom den maksimale, der kan gennemgå den ydre resistor, før den kortslutter. Øvelse 10.7.2, og for at beregne strømstyrken gennem glødepæren, så bruger jeg følgende formel: I er lige med P kom divideret med U. Og når jeg så indsætter det, så får jeg, at det er 0,26 ampere, som er strømstyrken gennem glødepæren. Og så for at beregne den energi, som afsættes i pæren i løbet af en time, så kan vi bruge følgende formel: E er lige med P gange T. Og det indsætter jeg så i min formel, og får, at i løbet af en time, så kan pæren afsætte 2,2 gange 10 i 5. joule. Hernede så ved vi, at 5% det bliver til lysenergi, så resten må være termisk energi. Og ud fra det, vi finder i opgave B, så kan jeg indsætte hernede min formel, og får så, at det er, at pærens tilvækst af termisk energi i løbet af en time er 2,052 gange 10 i 5. joule. Og årsagen til, at pæren ikke bliver varmere og varmere, det skyldes, at energien omdannes til termisk energi, og pæren dermed vil afgive varme til omgivelserne.